Big bear down. 400 pounder plus. Hold kæft, hvor er den tung. Look at that head. Old grumpy daddy. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Det er første dag på jagten af første hold, og vi er rigtig stolte og glade for at være tilbage i Canada igen. Det kan bare noget i Canada. Solen er oppe og det hele, og jeg har fornøjelsen af at have Allan med på jagt. Og der er sådan et sted, hvor jeg ved, at der er tradition for, at vi ser nogle bjørne der. Og så vi kørte derud, og jeg satte Allan af, så sagde jeg, prøv at gå cirka så langt ned, jeg tror det er 700 meter ned i. Og sæt der, så er der en skovkant, der skulle gerne komme bjørn, eller måske en eller to ud. Og hvad skal der ske Allan, for du tog jo selv jagten i, kan man sige. Jamen jeg tog selv jagten, ja. Og jeg var, som du siger, jeg var kommet et pænt stykke ud, og så spotter jeg en bjørn cirka 500 meter længere ude. Det er ud over en mark, det er helt åbent. Ja. Så jeg må jo pyrse mig ind på den, ned på knæ og albuer faktisk, næsten til jeg når skudafstand, og får kommet op med skudstokken og får skudt. Og den ligger så ned, og der kommer faktisk en bjørn mere ud også samtidig, så det var en meget, meget stor oplevelse. Jamen det var også fordi du selv gjorde det, tænker jeg ikke. Du var nede i kravle selv og sådan noget, og på nøjagtigt samme tidspunkt var vi faktisk også, havde vi set en bjørn og var ved at pyrse ind på, og nede der en, sammen med Jesper, 20 minutter, en halv time senere, eller hvad det blev. Det var super godt. Det var super godt også klaret af dig, og komme ned og kravle og det hele, og give et fantastisk ud til en hanbjørn her også, ikke? Og så havde du oplevet med en mere. Så nu skal vi bare lige ud, og det er jo første dag på jagt, så vi har 5 dage mere. Så vi skal ud og finde en til. Ja, skal vi ikke det? Det er det, vi skal. Med den. Og tak skal du have. Hej. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er i Canada, og vi er glade. Det har været en fantastisk dag igen. Vi er på dag 2 med det første jagthold herovre efter på bjørnejagt. Og hvordan er det gået, Allan? Jamen det er gået helt fantastisk. Er det ikke det? Det må vi sige. Du havde en kanon pyrs. Mange var det på 800 meter eller andet sammenlagt, eller hvor du skød en bjørn i går. Det gjorde jeg. Og du kravlede til sidst, og det var super det hele. Og du så faktisk 2 bjørne der. Ja. Og jeg var sammen med Jesper, og vi pyrsede cirka 1 kilometer. Han nedlagde en monsterbjørn, og du nedlagde en fin hanbjørn i går. Og nu gik vi på 100 meter, og Jesper var med nu her også, og gik rundt i svingen. Der var en bjørn, og hvad ved jeg ikke, men kom ind på 80 meter ham her. En rigtig fin hanbjørn. Så vi har, på 2 dage har vi nedlagt 4 hanbjørne nu her, så det må jo sige at være godkendt. Det må siges at være godkendt, og den fik heldigvis et rigtig godt skulderskud og gik lige ned. Ja, det gjorde den. Så, rigtig godt skud. Det har I alle sammen gjort, så det har været perfekt skydning og super jagt. Og det er bare flot og godt med kløv rundt her, og når vi så kører bilen herind for at ligesom kan være på noget herind for at bjerge den her. Så det har været helt fantastisk. Tusind tak både til Jesper og til dig, Allan, for et rigtig godt, kan man sige, jagt og en fine mennesker og det hele. Det har været fantastisk. Ja, det var godt. Ja. Knækker mig ikke til derude. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er rigtig glade. Den første uge den er over herovre i Canada med bjørnejæger. Vi havde 6 jæger her, og jeg ved ikke mange bjørne, der vil se generelt, men jeg kan sige, hvad vi har gjort. Ja, mine jæger, vi er jo heldige. De 2 jæger, efter 2 dage, så var det nedlagt 4 bjørner, og vi så 12, var det vist. På 3. dagen, der tog jeg det med ud på sightseeing. På 4. dagen, der tog jeg så en masse med ud og kiggede ud, og det var helt vildt, hvad vi så på 4., 5. og 6. dagen. Det vil sige, at jeg tog en ekstra jæger med ind, hvor vi så samlet 21 bjørne. Vi pyrsede på 14 bjørne, det vil sige med lat riffel, og var lige ved, men vinden svøbte, og afstanden var for stor, og hvad ved jeg, men det var sindssygt spændende. Og på 6. dagen, der afgav han skud til 3 bjørne, og 2 er nedlagt. I alt er der af de 6 mænd, der er der,
der er der nedlagt 11 bjørne, og der er skudt til 15 bjørne af 6 jægere. Og nu starter vi nu her med hold nummer 2, og så de kommer her og vælger en skydestok og en riffel, og så er afsted det går. Og det glæder vi os rigtig meget til, så vi håber også, I også har det godt derude, hvad end I går på jagt efter, og så vil I ønske alle sammen et stort knækkerbræk derude. Vi ses rundt omkring. Ha' det godt. Aftenhygge i campen i Canada. 2024. Vi har lige haft et hold jæger igennem, det er gået super. Og nu sidder folkene omkring det hold 2 ved bålet her, og er klar til morgensjagten i morgen. Det var vores telt lige før, det viste det her jægernes telt. De bor derinde, og der er jægertelt mere. Der er et madtelt her, og det er hyggeligt vejr, det er godt. Der er et køkkentelt længere nede, og der står en side-by-side inde i den der. Der er sat på pæne op, der har været lidt læk med nogle slanger hernede, men det er sat op nu. Så man tænder her, og så er der varm vand, og man kan være svinger herude. Vi har tænkt på, at vi er langt ude i en skov. Så er der et badetelt herovre. Og det nye hold, de sidder her lige foran øl og en lille stærk og det er skide hyggeligt det hele. Can you guys say hello and hi? Så vi glæder os til i morgen. Knækkerbræk derude til alle sammen. Ja. Hvad så, Kasper? Godt. Er det i orden her? Og det er vanvittigt godt i farven. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er på dag 2 med hold 2, og det er gået pissegodt. Et stort tillykke til Kasper. Vi er kørt ind i et relativt nyere skovspor. Jeg tror, vi er nogle kilometer inde, og det er et sted, hvor der ikke kommer nogen. Og så spotter vi en bjørn. Jeg troede først, den var sort, fordi det var bare, vi så lige skyggen af den. Og så viser det, at det er en kanelfarvet med den flotteste, tætteste pels. En drøm for enhver bjørnejæger. 175 kilo, i hvert tilfælde måske endda 200 kilo. En stor gammel hanbjørn, den her. Og vi pyrsede ind på 29 meter. Er det ikke rigtigt? 29? Ja, 29 meter var vi inde på. Så det her vil lige være perfekt til en buejæger, det er også bare for at sige det. Og det er sådan en stor leaseplads, der er ingenting på den. Og bilen holder på 100 meter nede, 3 eller et eller andet. Og så har vi en slæde bagved, den bruger vi simpelthen til, og den er altid med rundt til, hvis vi er nogle besværlige steder. Så kan man tagge bjørnen, som der står på med det samme nede ved skudden, så skal der en tag på den på maven, og så er den lovlig, og så skal vi have slæbt ud med den slæde nu her, og så sender vi løften op i bilen, for den er tung, den her. Det er en drøm for hver jæger. Så går du med et lille ønske om en god bjørnejagt, så har vi det sjovt i det. Det er der ingen tvivl om. Men ellers et stort knækkerbræk til jer derude, hvad I ende må gå på jagt efter buk eller noget andet, og måske ses vi rundt. Så have det godt alle sammen. Hej.
Hej og velkommen til Foran Jagtrejser. Vi er i 2024 lige nu. Det er bjørnejagt, det er Canada, det er det vi elsker, det er det vi har gjort mange gange, og det er bare fedt. Det her det er hold nummer 2, vi er på nu her. Hold nummer 1, de skød til 15 bjørne og nedlagde 11. Undskyld, jeg har lige lidt med lungerne. Og det er hold nummer 2, der er vi er på 4. dagen, det vil sige, at den er ikke engang over. Og der er faktisk nedlagt af de 6 jæger, der er nedlagt 11 bjørne allerede. Så der er 1 jæger, der mangler 1 bjørn. Så det burde der være rig mulighed til. Og jeg er lidt her, den gode mand, han har jo, det er bjørn nummer 2. Han er igennem med, og det er ikke bare en bjørn, det er en tanks af en bjørn. Prøv lige en gang at se det melon head her. Og det er en formatbjørn. Den er kæmpe stor. Den blev trukket op med spil. Den kunne ikke løftes. Er det rigtigt, Anna? Ja, det er helt rigtigt. Ja. Den er lidt beskidt heromme på siden herom. Den har den tætteste pæne pels, men den skal lige vaskes. Det var, at den skulle trækkes op. Der blev den grøn igennem noget jord og noget løv og noget. Så det er derfor, den ser sådan ud. Men prøv lige at se hovedet. Det så I før, men så prøv at se længden af det hele. Og de poter her, det er bare enormt det her. Men I kørte ind i en side-by-side, Erling, ikke? Jo. Og du havde en 300 vindmærke med. Vi så den bjørn her, der var lidt fyrspående. Hvad var det, der så skete? Ja, vi så bjørnen på omkring 300 meters afstand, og så løb jeg frem i den ene side, og bjørnen løb over på den anden side, så blev jeg nødt til at flytte mig ud på, hvad jeg regnede med var 170. Jeg kunne ikke nå at få kikkerten op med afstandsmåler. Og så skød jeg bjørnen på, hvad jeg tror var 170, det viser, så det var 220 meter, så vi brugte et kvarter tid på at lede efter den. Og der fandt vi den så heldigvis 5 meter inde i buskaget. Ja, hvor langt var den så løbende i det hele, så siger du? Ja, der var løbet 10 meter. Bare lige inde i buskaget lå det? Lige inde i buskaget og nede på stedet. Det drillede, det var afstanden, du troede, du var skudt lidt tættere på. Ja. Vi kunne simpelthen ikke nå at få afstandsmåleren på. Nej. Perfekt bjørn, den her. Det er jo helt fantastisk. Det er en drøm for hver bjørnejæger. Nu har vi nedlagt 3 kæmpe store bjørne, og nogle pæne nogle, og nogle store nogle lidt mindre, og et par enkelte, der var lidt små. Så det er jo perfekt. Stort tillykke med den. Tusind tak, Lars. Ja, det er fandme godt. Stor tillykke til alle sammen derude, eller jeg mener, det var da røven. Et stort knækkerbræk til alle sammen derude, og jeg håber, at vi ses på et eller andet tidspunkt, så have det rigtig godt. Hej hej. Det er jo simpelthen fantastisk med gruppe nummer 2, der er på jagt. Og det er den sidste jæger, der står med det. Vi er inde i det thick brush, en skov nu her. Og René, han har nedlagt 1 bjørn, og det er på dag 5, og nu har han så nedlagt 2 bjørn. Det vil sige, at alle jæger, de er taget af med 12 bjørne nu. Og den her, den er ikke lagt op. Jeg tænker, det er en fin hanbjørn. En god størrelse. Den er ikke lined op. Der er ikke gjort noget ved den. Det er som den er faldet. Og hvad var det, der skete, René? Jamen, vi har gået efter den bjørn her i 2 dage. Ja. Godt og vel. Også efter nogle andre selvfølgelig. Og så har jeg siddet i en time ude i bushen. Der skete ikke noget, og så kom en stalker for at hente mig. Og så mente hun har set en bjørn. Og så kørte vi tilbage. Så bjørnen med en stalker ind, og så gav jeg, jeg følte var et OK skud, men det løb ind i storm. Og så måtte jeg simpelthen bare efter den. Og så jeg den selv, og så gav jeg 2 fangskud. Ja. Nok. Ja, det var sindssygt spændende herinde i det tæt skov herinde. Og jeg blev lidt guidet af Lars, så det var fedt. Hvad hedder det? René, inde på en strækning af 2-3 km, der så vi jo faktisk 3 bjørne, bare lige nu her. Og det er, jeg ved ikke, hvad klokken er, den er vel ved at være 12 nu her. Det vil sige, at dagen er faktisk lige startet først på jagt, så der er resten af dagen tilbage i morgen også, men det er der ikke behov for, alle er tagged out. Stort tillykke, René. Tak skal du have. Ja, og til Darlene også. Thank you very much. Det var close combat. It was. René, hvad er det, du siger? En pæn stor hanbjørn nu, og hvad er det, du siger, din dødløft den er på? 320. 320? Kæft, du er sej. Det er 10 år siden. Nu er den nok kun på 220. Stort tillykke. Det er umuligt at slæve den herinde. Ja. Og da han skød den, der rendte der en bjørn ude på vejen, eller ikke ude på kløverspor lige bagved, 400 meter bagved, der stod der en anden bjørn også. Fantastisk det her. Kæmpe tillykke.
Alberta 2024. Og stort tillykke til en rigtig stor hundbjørn. Ja, de kan også blive store og tunge. Og der er tale om en god pyrse her og et velrettet skud. Og en glad gæst. Så det er jo helt fantastisk det her. Så knæk og bræk til jer derude. Velkommen til Forhånd Jagtrejser. Det er forår 2025. Vi er lige startet sæsonen i Canada. Det er vi specialister til. Og det er hold 1 det her, og dag 2. Og jeg sidder med en af de gode jæger her, en dygtig jæger, og en god kammerat også, som har været på jagt. Og vi startede på dag 1, det var i går. Og hvordan var det gik der fandt vi et sted, hvor jeg sagde, her plejer der altid være en bjørn. Og vi kørte den og kunne hjælpe mig ikke bare en flot handbjørn i går på cirka 130 kg, 125-30 kg. Ja, det var fint. Og du gav et godt skud til den, eller var skud, så var det over, og det var kommet ind på 40 meter, 45 meter? 45 meter ude på. Ja, okay. Så det var rigtig spændende. Det var super fint, og så var vi ude her til aften, altså på dag 2, og jeg sætter der af, for jeg siger, her kommer der altid bjørn, den er sikker. Stort set hver evig står med op til flere bjørne nogle år. Og jeg kører videre for lige at komme rundt og se nogle andre steder. Og du var herovre et sted, hvor du stod på en stol. Jeg sad gemt herovre bagved et stol og slappede af. Og slappede af, ja. Og så regnede det, du var lidt krøbet ned under, og så skulle du rejse op lige for at slå en streg. Ja, og da jeg rejser mig op, så kommer den gående hernede fra lige så stille. Ja. Og så får jeg taget min rifle og lidt ned til 25-30 meter. 25-30 meter, ja. 25. Ja, 25 meter. Så, og det er altså tale om formodentlig en 10 plus år, måske op til 14 år bjørn, den her. Hvis I kigger på kvaliteten af den, så er den superb. Det er det flotteste, man kan få. Prøv lige at kigge på den der klip, den har mellem hovedet, og hvor små ører den har. Det er en monsterstor bjørn, den her. Jeg vil tro, at vi snakker 400-450 pund eller sådan noget. Den er kæmpe stor, kan jeg fortælle jer. Så går du også med en drøm om en kanon bjørnejagt ude, så er det færdigt også. Vi har 2 pladser her i efteråret 2025, og vi har næste år 5 eller 26 også. Det kan også være en anden jagtrejse. Ha' det godt derude alle sammen. Knæk og bræk. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er 2025 hedder det, og det er gruppe 1 på jagtrejse i Canada. Og det her, det er part 2. Det er dag 3 det her, og jeg har to gode jæger med på jagt nu her. Og den ene Lars, han har skudt en omkring 300 punds bjørn og en omkring 450 punds bjørn. Altså 2 mega store hanbjørne. Og den gode Geo Jan her, der sidder ved siden af, han er på, vi havde 2 bjørne, vi prøvede på dag 1, og vi havde 2 bjørne, vi prøvede på dag 2, og vi har næsten lige gået på en kotblok, altså et sted, hvor der var der hunds af tømmer. Men han snød os, og vi har set 6 bjørne i dag. Og så lykkedes jeg også med den her nu. Det var simpelthen helt vildt spændende, og hvad var afstanden? 100 meter måske? Ja, den var et stykke ud den her, og du lavede et kanonskud, du droppede den lige på stedet. Ja, den klappede, den røg bare lige ned den her, og vi kunne se på afstand, at det var stor, kraftig bjørn den her. Og jeg tror, at vi er oppe i, og så gik du lidt tættere på, så gav vi en fangskud i nakken, så den lå lige lidt, og så ikke bare for en sikkerheds skyld. Men det er en fantastisk bjørn. Vi snakker måske 400 pund. Den er fuld af mudder, og i vand den ruller rundt og gjorde ved nu her, så sådan er det. Men kæmpe stor tillykke. Ja. Pisse godt skud. Og tak for pisse god jagt. Det var jo rundt til at have det godt. Ja. Godt, tak for det, og knæk og bræk ud til alle sammen.
Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser i Canada 2025. Det er gruppe 1 det her, og det er på dag 4. Vi er kommet lige over lidt af nu her. Og Lars har taget out på 2 kæmpe store, eller rigtig flot stor, mellemstor eller halvstor bjørn og en monsterbjørn. Og i går der fik Jan en monsterbjørn igen. Vi snakkede virkelig kapitalbjørn, der nedlagt 2 af. Og så havde vi en kanon pyrsnue her på den her, hvor den gik imellem 3 linjer. Vi gik godt på den og snød og slet, og vi satte op, vi troede lige det skulle være. Og så lykkedes det selvfølgelig til sidst, og det kanonskud. Det er jo Jan Drop det her. De drysser jo bare ned i vinduet, og det er jo perfekt. Men hvad synes I om det ellers? Det har simpelthen været en kongetur, det her. Fed lejr, vi har boet i. Det har været fantastisk. Vi har været drillet lidt af hvert, men trods det, så har det bare spillet, og vi har haft nogle gode chancer, en par stykker vi har sænkt. De skal lige have et par år mere. Ja. Og så har vi været heldige og dygtige og rende i nogle kæmpe bjørn. Ja. Og så, jamen det her, det er jo bare en fantastisk oplevelse. Altså. Og Jan, de har også været, du er afsikker på nogle stykker, ja. Hvor det er bare ikke lykkedes. Og det er jo de fede ved det, at sådan er jagten, altså. Ja. Og den her var også helt mod fra, og vi fik det sidste, det var bare helt. Tusind tak, fordi I var med os, og det har været helt fantastisk. Nu er der tid til at lige skinne den her, og så måske finde over de dødfor. Ja, det lyder som en god plan. En kold øl kunne også være på sin plads. Tak for i hvert fald. Super tak, og fedt tur. Også her. Ja. Mega Mike derude. Hej. Det er når mænd blev til drenge. Også.
Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er i Canada. Det er 2025 det her, og det er gruppe 2, og vi er på dag 2. Det er gået rigtig godt. Det er faktisk gået over forventning, men som plejer det at gøre, vi er rigtig heldige herovre. Vi gør det simpelthen bare godt for at være. Der er mange bjørne for os. Og jeg har en god Benjamin med, og det er jo gået rigtig godt, Benjamin. Ja, det må man sige. I går der var du heldig med en hundbjørn. En almindelig størrelse, det var ikke så stor igen, men en super god jagt og godt vinderrettet skud. Det var på dag 1, og nu er vi på dag 2, Benjamin. Og hvad er så der skete? Vi kørte herind, og vi sagde jo den stamme op, og for at komme herind, og jeg sagde, det er et godt sted det her. Vi gik rundt og siger, det her det giver noget, det er 100%. Og så kørte mig, og vi havde det kendt videre, og så blev du siddende, og hvad var det så der skete? Jamen, jeg sidder egentlig oppe på toppen af en tank, og først så kommer der en enlig bjørn, en yngre bjørn, ud og går foran mig, men den ville ikke skyde. Det vurderede den til ikke at være ret meget større, end den jeg havde skudt. Og så går jeg egentlig ned og pyrer sig lidt rundt, og så går jeg egentlig op igen. Og kort tid efter, at de har sat mig, der kigger jeg ind gennem træerne og ser en brun klat, der går herover. Og så kravler jeg ned og pyrer sig mig over til ingen her. Og mens jeg så står og kigger på den brun, så kommer der lige pludselig en brun mere ud. Og ja, lige pludselig så kommer der en større sortbjørn, der går bagved os. Så er der 3. Og så der er 3, og så skyder jeg til den her. Og mens jeg så skyder til den her, der kommer en sortbjørn mere ud. Så er der 4 bjørne herinde på den plads bjørne, her ja. På samme tidspunkt. Ja. 2 farvede og 2 sorte. Ja. Det er jo simpelthen helt fantastisk. Det kan jeg sige, at de farvede de er meget, meget højt kurs, og dem har vi altså gode muligheder for også. Ja. Prøv at komme med rundt her igen en gang, og så filme lidt herovre, så kan du se på siden også. Prøv at komme med her, Benjamin. Nu ved jeg godt, at den har fået på skrald, eller 4 faktisk, den her. Men prøv lige gang at mærke til, altså det er den flotteste lyse bjørn, den her. Den har simpelthen prima pels over det hele, og det er en god størrelse hanbjørn, den her. Jeg tænker 300 pund i hvert fald, den er virkelig i gang. Det er måske ikke sikkert, at I kan se det på video, men det er simpelthen bare super duper det her. Har det ikke været en fed tur? Jo, det må man sige. Ja. Det her, det var sat, men nok. Det var en fin oplevelse. Ja, og i går, vi så virkelig mange bjørne i går også, og vi stokkede på mange bjørne, hvor det ikke lykkedes os. Så det er helt fantastisk. Og lige en ting mere. Prøv lige at følge med her en gang, gutter. Det er bare fordi, vi har nogle buejæger, der kommer ind i næste uge. Så den her plads vil jeg simpelthen den vil jeg gemme til jer. Fordi, jeg ved ikke, hvor stor den er. Hvad tror I den er? Er den 130 x 130 meter? Ja, den er sådan noget. Ja, må det sige, måske kun 120 eller sådan noget. Men der er nogle grøfte, man kan gå bagved herovre. Prøv at kigge over en gang, Kent. Der er nogle grøfte, man kan gå bagved herovre. Og her... Prøv at se her. Altså, jeg vil tro, at den går mig her til nu brysten, ikke også, ikke? Så hvis jeg går ned her, så kan man simpelthen snige hen her og trække en pil i forskellige steder. Der er minimum 3 bjørn mere, der render rundt herinde. Minimum 3 bjørn herinde. Nå, men ved du hvad, til alle sammen, tak fordi I gad at kigge med. Skulle I få lyst til en fed jagttur, så kontakt os. Canada, Australien, USA. USA er varmt hjemme i øjeblikket. Det kan også være, at det var i Europa eller England. Ellers rigtig knækkerbræk til alle som derhjemme. Det er jo bukkejagt. Ha' det godt. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er i Canada 2025, og kæft hvor er det fedt, vi skulle næsten prøve det. Vi er på hold 2, og vi er på dag 2. Og du skød en hund i går, og så har du skudt en kanon drømmebjørn her af en stor han. Og det var i går, du skød en hund, og nu har du skudt en kanon han her. Du har 4 bjørne inde på en lise hernede. Vi har haft en kanon dag også. I går der gik vi på flere bjørne, hvor vi sagde nej tak, og det vi så endelig gerne vil skyde, det snød os. Sådan er jagt, hvor er det godt også, det er sådan. I dag, der har vi så savet noget, kigge også i noget stor træ for at komme ind til noget her bagved, og det var simpelthen helt fantastisk. En hanbjørn her, en sort her, den pørser vi på. Vi har set, er det 15 bjørn, 14-15 bjørn i dag? Er det rigtigt? Ja. Og der var nogen, der snød os en rigtig stor en på en cutline, der snød os. Vi gik på vind med ringen. Der var en anden en, der snød os også, og der var en hundbjørn, en meget stor hundbjørn, en pæn hundbjørn med et par bjørneunger til, der var store nok, man kunne tage en væk, også snød os, og ja, så vi ham her, en fin hanbjørn her, som landede i noget vand og noget, så pelsen er helt slappet sammen. Som du skød på, jeg kan ikke huske afstanden, men du gav en super godt skyde. Der gik 3 bjørne, hvor ham her, vi fik ham her, måske 15 km herfra. På vej ind og hente,
til dig. Vi er jo klar over, at du har lavet noget rav ind herinde med en rigtig flot bjørn. Der fandt vi lige en brun herovre. Prøv lige at se den farve her også. Altså 2 color face nu, ikke? Skal vi gå om på den anden side, så kan Chase lige gå med om her. Så kan I prøve at se på bagsiden. Prøv lige at se de bjørne. Husk den sort, den er klasket sammen med pelsen. Men prøv lige at se den. Prøv at se den ned en gang. På vej ind, så vi den brune bjørn her på 50-60 meters afstand max. Så pyrsede vi ind på, jeg ved ikke, det var fandme ikke langt fra den, 40 meter eller et eller andet, jeg ved det ikke. Det var ikke langt fra den, var det det? Ja, der er 15 meter. Ja, noget den stil der. Jeg nåede ikke at tage afstand på det. Og der gav du en velrettet skud også, men prøv lige at se, hvor heldige vi har været. Vi har, hvad jeg kender til, så er dag 2 ved at være over nu her, og så har vi nedlagt, vi har 6 jæger inde, og der er nedlagt minimum 8 bjørne, vi kender til. Der er 2 jæger, vi ikke ved, om de har skudt noget eller ej. Men vi ved, der er skudt 8 bjørne indtil nu. Det var helt fantastisk. Husk, vi er bjørnespecialister, hvis I kunne tænke et eller andet derude. Det kan også være, det er Australien eller noget andet, ikke også, ikke? Ellers have det rigtig godt og knæk og bræk til alle sammen derude. Vi ses forhåbentlig på et eller andet tidspunkt. Ha' det godt. Hej hej. Hej og velkommen til Forhånd Jagtrejser. Vi er i Canada 2025 igen. Det er hold 4. Det er på dag 1. Og det er jo en helt fantastisk dag, vi har haft her. Og den er slet ikke over endnu. Jeg kan sige dig, at vi har kørt rundt. Jeg har set 1 bjørn i stedet. Det er faktisk pludselig 3 bjørn i dag. Men sikkert nogle bjørn, der var her. Vi kom hen over bakketop. Vi kørte 750 meter cirka. Og den store her, det er nok en 400 punkt bjørn. Altså prøv lige at se kvaliteten på feltet. Og poderen overhovedet, hvor stor den er. Den anden er nok en 300 punkt bjørn over. Det er 2 handbjørn. De stod og slåsset. Det har vi desværre ikke på huset. Vi har set i dag en los. Vi har set hvad mere? En sort uld. En sort uld, det er ikke noget desværre. Det ser whitetail. Vi har set noget, der minder om en muldyr også. Det har været fantastisk. Meget forskellige vildt, vi har set. Altså lossen er helt fantastisk. Nå, vi kom kørende her, vi så dem her, jeg tror vi kørte omkring 750 meter, vi kom ned og vinden skød noget, vi var godt nok usikre. Og Tim her, du fik sat skydestokken op. Ja. Med min 300 vindmand. Ja, og det gjorde og det virkede. Og hvad så, 1 skud? 1 skud, ja. Og så droppede der var den. Vi har på video også. Ja. Det er fantastisk. Så var der en bjørn mere. Vi stod og slåsset, altså op på bagbinden og kæmpe ud hinanden og ned igen og gjorde det. Og den løb sig ind, og så kom den ud 400 meter længere nede, der stod, var det ikke noget? Jo. Ja. Og så løb du ned og skød på skud. Det gik lidt stærkt, kan man sige, men skød forbi på den i de første 2 og troede egentlig, vi havde mistet den. Og på vej tilbage, så kommer den ud yderligere 100 meter ned. Ja.
Og så tager jeg et ordentligt 100 meter sprint på den og får sat skydestokken op. Og sat en fin Super cool, den løb lige 5-10 meter. super cool ind i skulderen, og så løb den ind og lagde sig ind i kanten. Lige ind i kanten, ja. Så det er jo fantastisk det her. Og altså kvaliteten, vi havde i sidste uge på Bjørn, der var tynde, desværre. At det her, det er den flotteste pels på dem begge to, og de er virkelig, virkelig store. Jeg kommer lige herop og viser en kode her om størrelse på koden. The power, the size of the power her til. Prøv at se her. Anyway, det er bare det alle sammen derude. Vi er der på Bjørn, eller på det er det Bjørn. Hej, velkommen til Forhånd Jagtrejser. Jeg står her med Tim, der holder kameraet, og Morten. Og sikkert dag 2. Vi er på hold nummer 4 på bjørnejagten, altså det sidste hold i år. I foråret, der er vi på hold nummer 4. Prøv at følge med en gang og se her. Og det er dag 2, og vi er lige startet på dag 2. Og vi står i en kæmpe bjørn. Altså en virkelig, virkelig voksen ældre bjørn ned ad spor. Og der satte Tim af for at lige sidde og kigge om, for den forsvandt ind nemlig. Og så gik vi tilbage til bilen. Og så og skulle vi til at starte op og køre, og så sagde jeg, så kan I godt komme ud igen, fordi så jeg så, at den var cirka 400 meter bagude i bakspejlet. Så er vi efter den. Kom ind og se. Den ligger lige her ved ægrørten. Men en god gammel, stor bamse igen. Meget, meget, meget kraftig. Meget, meget, meget tyk. Og med den perfekte til pels. Vi har ingenting røg med. Prøv lige at komme tæt på og se her. Hvad siger du, Morten? Jeg kunne da ikke være mere tilfreds end at... Du skød en flot bjørn i går på dag 1. Ja, og så skød en... skudt sådan en kæmpe stor en her på dag 2. Prima kvalitet på dag 2. Ja. Prøv lige at komme om og kigge herom på den side herom. Og vi løb efter den en gang til. 100 meter sprintet. Ja, jeg tror, det var mere, nok mere end 200-300. Men prøv lige at se, hvor stor den er. Se lige de poter her. Det her, det er første klasse. Intet mindre. Glem alt muligt andet. Den bjørn her, det er første klasse. Og Tim han fik en af samme størrelse i går, cirka. Jeg er faktisk lige at tro, den er tykkere, den her. Det er... Altså... Jeg kan ikke engang løfte hovedet. Melonhovedet her. Den er... Jeg ved det ikke. Vi har ikke nogen skæde her, men... 400 pund, 450 måske. Den er så massiv omkring maven, den her. Det var bare det, vi se. Det havde det rigtig godt derude. Og et stort knækkebræk. Drømmer I om en tur til Canada til Vildmarken? Vi så sort ulv og lost og noget i går. Så se endelig til. Vi har pladser i efteråret i 25, og vi har også i 26. Det kan også være en tur til Australien. Vi har det vildeste jagt der. USA er lidt det der hot emne i øjeblikket. Det kan også bare være Europa. Anyway, er I bare bukket jer. Ikke bare fordi det er det fedeste, så vil jeg ønske et kæmpe stort knækkebræk derude. Hjemme i Danmark, som i udlandet, rundt omkring. Men lige meget hvem I er med. Ha' det rigtig godt. Hej. Det var ikke galt på at finde. Det var en udgang. Det skulle nok chase om til.